Ja, så jeg siger hej og velkommen til den her video. Som vi lige har hørt, James, så er det, at ja, vi spiller. Men hey, læg lige mærke til, at vores skygge, den er rød, og det er normal Minecraft. Vi er snu på, så jeg kan lige vise jer noget. Slash gift. Nej, jeg skal bare lige vise noget. Og du skriver bundle, og hvis du så klikker her. Så er der noget i. Den kan holde på mange ting. Så ja. Ja. Så ja, det var det. Og ja, lad os bare begynde. Og vi har fundet ud af, hvordan vi gør, så vi kan høre hinanden bedre. Undskyld, det har gået i Fortnite. Okay, alle sammen ud. Ud. Jeg overtager vores hjem. Hvorfor har du lavet køjting? Jeg viste det ikke i videoen. Ej! Ej! Det kan godt være. Jeg står lige stille. Går du i seng, James? Går du i seng? Ja. Hey, what? Hey, Alex. Jeg står stadig lige stille, og jeg undskylder. Kan du... Jeg var lige nødt til at få ham ud på grund af, at ja, det er da bare for at være sjovt. Men hvis I hører noget, som der lige krasser, så er det ikke med vilje. Giv mig et sekund. Ja, så er jeg klar igen. Jeg er smidt. Ja. Jeg går bare ud på eventyr. Gør noget. Okay, vi er på en lille ø. På sjovt tag, vi er på en ø. James, vi er på en ø. Jamen lige nu ikke. Vi er på en ø. Og nej, lad være med at tage køerne. Du trækker ikke flere. Jeg tror, vi kommer til at lave en underjordisk vej ind til, ja, ind til landet. Nå, nej, vi er ikke på en ø. Så laver vi bare noget underjordisk. Ej, allerede en portal! Hey, vi er voksen igen. Øs. Hej, tak. Åh, det giver mig en god idé. Jeg tager job for min næste.
no. I skal bare se, hvad jeg er i gang med. Måske har nogle af jer bare hegnet det ud allerede nu. Men... ja, vi får det bare at se. Vi får I at se. Okay, jeg har brug for iron. Nej. Men hvordan skal vi også have egen? Vi er jo lige begyndt. Ja. P.S. Jeg så at subscribe. Det vil gøre ham enormt glad af mig. Hey. Jeg har fået... ah, okay, du har subscribet til os selv. Jeg har fået 30 visninger. Ja. Så, jeg løber efter en kæft, der har en meget hurtigt. Men de her blot har sindssygt dårlig kreativitet. Øh, man kan jo bare se. Det er dårligt at bygge den. De her blot. Piv. Mor? Hvor kommer mor fra det? Det tror jeg altså ikke, det er. Jeg har fundet allerede guld. Jeg har fundet guld og kul, men endnu egen. Hvad er det her for en mine? Man når at se guld, inden man når at se egen. Jeg kan også have, at jeg har en by. Så. Det må være nok. Men jeg elsker at sige, hej Wuffy, hej Kling, hej og farvel. Ah. Hvorfor er den her min så lille? Ja. Hvad ser man det? Hvad ser man det? Åh, ja, jeg har desværre ikke dansk på min... hvad står der? Engelsk? Ja. Ja, når vi laver det her denne dag, så er det, at det, vi slog panden i kønnen, vi havde fastet navn på skolen. Så var det med en af mine venner, han vandt.
og det var enormt fedt, og jeg siger sagtens, hvad hans navn er. Det er Axel, hans YouTube-video hedder Axel_2. Lol. Vi har hørt at sige det, James. Den kan jo sige det ordentligt. Godt. De gavle vennelser, der ikke laver noget. Hvad gør de jo ikke? Hvad har du? Jeg har fundet en lille træk. Tror jeg. Vildt tørker lige, så jeg tænker til. Men vi er i gang med at slutte den her video, og vi laver lige en ny en. Så thanks! Hej og farvel med den her video. Håber I kunne lide den, og ja, vi ses!